som den førende mægler i lokalområdet, føler vi også det på sin plads, at vi deler ud af den viden, vi har. Vi vil gerne sikre, at såvel vores købere som sælgere er på forkant med boligmarkedet i Gentofte, Vangede og Dyssegård. Se med her, for vi vil nu præsentere dig for salgspriserne på nogle af de 15 ejendomme, vi solgte i januar måned. Velkommen til Danbolig, Gentofte, Vangede og Dyssegård. I januar solgte vi 5 villaer. Jeg solgte Resettavej 29. Det tog kun 5 uger. Salgsprisen er 6.500.000 kr. De seneste 12 måneder har vi solgt 39% af alle solgte villaer i 28.20. Jeg solgte Mosegårdsvej 86. Salgsprisen var 4.600.000. Jeg solgte villaen her på Gyldenholm Allé nr. 22. Der var flere købere til ejendommen. Salgsprisen den var 8.600.000 kr. Jeg solgte Middelvej 26. Salgsprisen var 4.100.000. Jeg solgte huset på Lyngbyvej 387B. Salgsprisen var 3.250.000 kr. I januar solgte vi 5 ejerlejligheder. Jeg solgte lejligheden på Snogårdsvej nr. 6, stuen til venstre. Det tog kun 4 uger, og lejligheden blev solgt til udbudsprisen, som var 1.250.000. De seneste 12 måneder har vi solgt 34% af alle solgte lejligheder i 2020. Jeg solgte lejligheden på Ellegårdsvej 43, stuen til højre. Lejligheden blev solgt på under 2 uger. Vi havde flere købere til lejligheden, og lejligheden blev solgt for 1.800.000, som var over udbudsprisen. Jeg solgte også en lejlighed på Klaresvej i Charlottenlund. Vi havde flere købere til lejligheden, og den blev solgt til over udbudsprisen på 2.775.000. Vi solgte 2 rækkehus i januar måned. Et af dem var Mosegårdsvej 139, hvor jeg medvirkede. Det tog kun 6 uger at sælge huset, og salgsprisen blev 3.650.000 kr. De seneste 12 måneder har vi solgt 42% af samtlige solgte rækkehuse i postnummer 2820. Min kollega Andreas solgte Sløjfen 31. Det tog lige under 3 måneder, og salgsprisen var 3.530.000 kr. Vi solgte 5 villalejligheder i januar måned. En af dem var Brokersvej 17 stuen. I den sag var det en fordel, at vi er 4 samarbejdende kontorer i kommunen. Det var nemlig min kollega Martin fra Charlottenlund-afdelingen, der havde køberen. Det tog kun 11 dage at sælge ejendommen, og prisen blev 4.900.000 kr. De seneste 12 måneder har vi solgt 64% af samtlige solgte villalejligheder i postnummer 2820. Jeg solgte villalejligheden på Høs Allé nr. 4, første af en sal. Der var flere købere til den fra vores køberkartotek, og den blev solgt på bare 2 uger. Lejligheden blev solgt 405.000 kr. Over udbudsprisen, og salgsprisen var 7 millioner kr. Jeg solgte yderligere 2 villalejligheder. Den første lå i Charlottenlund på Værnersvej nr. 5, første sal. Den var der også flere købere til, og lejligheden blev også solgt over udbudsprisen. Salgsprisen var 6.060.606 kr. Den anden lejlighed var Birkehøj nr. 7, første sal i Hellerup. Den blev solgt for 3.160.000 kr. Der var flere købere til villalejligheden på Kildegårdsvej 42, første sal. Lejligheden blev solgt til over udbudsprisen 3.725.000, og den blev solgt på bare 3 uger. I Dyssegård solgte vi endnu en lejlighed. Det var Dalstrøget 125, stuen til venstre. Der var flere købere til lejligheden. Salgsprisen blev 2.195.000. Som I nok fornemmer, så er året startet rigtig godt for vores 2 butikker her i Gentofte og Vangede Dyssegård. Og udover vi har solgt godt, jamen så har vi også fået rigtig mange spændende boliger til salg. Helt præcist har vi fået 22 nye ejendomme til salg i januar måned. Så der er mange spændende boliger til vores købere. Kigger vi de seneste 12 måneder, jamen så har vi solgt 173 ejendomme. Og det er helt præcist 108 ejendomme mere end vores nærmeste konkurrent. Så ønsker I en ejendomsmægler med tro på salget og områdets bedste salgsresultater, så kontakt Danbolig. Vi glæder os til at høre fra jer.